Det vi laver er jo en brevudveksling. Det er en lille pamflet, kan man sige, skrevet af en, der hedder Catherine Crispin Taylor, 1938. Det er en brevudveksling, kunne jo så godt opfattes som, at vi sad ved vores skrivebord og bare skrev breve til hende. Og det gør vi ikke. Vi har sendt det meget mere i scene. Vi er mere i dialog med hinanden, end som så. Men det er jo stadig monologer.